Hej og velkommen hos Våbensmaden. I dag vil jeg introducere en lille sjov ting, vi har fået hjem. I kan prøve at tænde den her, og så tænker jeg, at det er et blinklys. Ikke helt, det er et lille bubble level. Det her hedder et scented level. Det er fra noget, der hedder Long Range Arm, som MDT har opkøbt. Den har, 5 dioder her, der indikerer, vores level her. Hvornår er den lige? Når den er grøn her, så holder vi den i level. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan holde den stille her. Og ellers så indikerer den her, enten ved det blå eller det røde, at jeg er for langt til den ene eller til den anden side. En sjov lille feature, den også har. Hvis vi nu sætter den op 90 grader, så vil den selv kalibrere efter det. Så hvis jeg hælder den lidt for meget til den ene eller til den anden side herved, så kan jeg også se det ved at have monteret den sådan her. Det er blandt andet sådan, jeg selv har monteret den her på siden af min rifle. Det er en måde, man kan montere den på. Jeg prøver lige at dreje den lidt, så I kan se det her. Og der kan I se, hvis jeg kender den lidt til den ene side, så begynder den at lyse blå. Når den lyser blå på begge to, så er det altså fordi, jeg får kendret den en del. Så skal jeg altså noget tilbage. Når den kun er blå på den ene her, så er jeg ved at være der. Men grøn, så er jeg good to go, så kan jeg skyde. Det her er den ene mulighed. Den her er monteret på en spurmontage, som I kan se her på siden, hvor den er monteret med 90 grader. Grunden til, at jeg godt kan lide det på den her måde, det er, fordi når jeg står med min rifle, for eksempel over en eller anden forhindring, nu smider vi den lige heroppe en gang. Hvis jeg lægger den hen over den her forhindring for eksempel, når jeg lægger øjet til her, jamen jeg kan egentlig med mit venstre øje, der kan jeg fornemme mit bobbellæb, mens jeg egentlig har mit fokus nede på målet. Så selvom jeg kigger lige igennem kiggerten her, så kan jeg egentlig fornemme, hvis jeg kommer til at kendre riflen her, og så netop få rettet den op, så jeg ikke kommer til at afgive et skud, hvor riflen er kendret. Vi ønsker helst, at vores rifle den er i vatter, når vi skal skyde, fordi ellers så får vi sat vores kikkert og løb lidt skævt i forhold til hinanden. Hvis vores kikkert hælder lidt til den ene side, jamen så har vi kikkerten, der peger på den her led, og kuglen, der kommer op og ned på den her led. Jeg har lidt taget min telefon herhen og snydt og lige fundet lidt frem fra Brian Litz. Nu skal vi lige have åbnet den her op, fordi han har lavet sådan en lille estimat af det her, hvor vi egentlig kan se det lidt herhenne, at hvis vi tager vores kikkert, der er lige, så vil vores tracking jo køre lige op og ned med der, men hvis vi kanter den her, så kommer vi altså til at pege forkert i forhold til målet. Han har lavet en estimation herover på en 243 og en 308. Der kan jeg se lidt data på dem her. En 105 grains hybrid, der går 3000 fod per sekund, og et 175 grains Sierra Match King projektil, der går 2600 fod per sekund. Der har han lavet nogle estimater her. Hvis vi tager 500 yards for eksempel, ved kant her, det er en 3 graders kant, han har sat ind her, der har vi 3,9 eller 3,1 tomme fejl på grund af vores kant. Med 308'eren herovre på 500, der har vi 4,4. Og det er simpelthen fordi, nu tager vi den lige herop en gang, her der har vi illustreret det ret godt på 600 yards for eksempel, at 308'eren kommer simpelthen højere op og skal længere ned igen. Så jo mere vi klikker, jo længere ud vi har klikket til, eller jo langsommere vores ammunition er, jo mere betyder det her kant simpelthen. Tog vi det på 4 eller 500 yards igen for eksempel, det er 4,4 tomme i sådan meget runde tal, så er vi lidt over 10 cm drift, vi har simpelthen bare på grund af, at vi har vinklet vores riffel lidt forkert. Og det er altså lidt for dyrt til konkurrencer. Det har vi bestemt ikke lyst til. Man kan jo selvfølgelig også bruge de her lidt traditionelle bubble levels, men mit problem med de her, det er, at jeg flytter simpelthen mit fokus, når jeg skal fokusere på de her bubble levels. Jeg har i lang tid brugt det, der sidder her nederst i spurmontagen. Nu skal vi lige herom. Det virker sådan set også rigtig, rigtig fint. Men jeg flytter mit fokus fra at kigge her igennem kikkerten, til at kigge på min montage hernede. Og så skal jeg ligesom få levelet den op. Når den står level, så kan jeg flytte mit fokus tilbage igennem kikkerten. Den her, den sparer mig altså bare noget tid på den proces.
Jeg har også prøvet lidt med sådan en som den her på kortet herude, for at have fokusen bare lidt længere ude. Prøv at dreje den lidt, så jeg kan se den. Den virker også ganske glimrende, men igen, jeg flytter mit fokus. Der er jeg nødt til at have mit fokus ud på den her bubble level, hvor det her lysende element, der er i de her scented levels, det gør, at jeg kan gøre det noget mere intuitivt. Og det er egentlig bare mit venstre øje, der fornemmer, at den er her, og den er grøn, og så kan jeg egentlig skyde, uden at begynde at tænke over, er den i level eller ej. Som standard kommer den med den her montageløsning til riflen. Den monteres egentlig bare på en Picatinny-skin, og så stikker den lige ud til siden. Og kan lige skrue lidt ned for lyset, den er meget kraftig. Ja, vi drejer lige lidt her. Når vi skruer lidt ned her, vi kan selv justere vores intensitet her på, hvor kraftig skal den være. Og når vi kommer helt ned, så giver den et lille klik, og så er den slukket. Når jeg tænder den her, nu skruer vi lidt op her, så I kan se det ret tydeligt. Her der indikerer den, nu tager vi lige at tænde og slukker igen. Når vi tænder her, så blinker den lige et par gange, og så lyser farverne op her til at starte med. Og antallet af dioder, der lyser, indikerer, hvor meget batteri er der tilbage. Så lyser alle 5, så er det 100%, lyser 4, så er det 80%, osv. Med 20% tilbage på batteriet her, så lyser de to sidste her, og så estimerer de omkring 4-6 batteri, eller timer på batteriet der. Så her der kan vi se, der lyst alle 5, der er 100% strøm på den her. Skruer lige lidt ned igen, så det ikke blænder så meget i skærmen. Men det er sådan, det ser ud som standard her. Der er den buet lidt her, så du netop har plads til dit kikkertrør og så videre henover, uden at vi får en alt for høj montage. På long range riflerne og så videre, der er det typisk ligegyldigt, men hvis folk vil bruge dem til noget jagt eller jagtfældsskydning, der kan det også give god mening. Og især til jagtfældsskydning, hvor vi kan komme ud i nogle mærkelige skydestillinger, hvor det kan være svært helt at holde sit hoved opret i forhold til i forhold til omgivelserne. Der kan det være lidt svært at naturligt levele ens trådkors op, så der kunne det godt give mening med sådan noget her, eller et almindeligt bubble level for den sags skyld her. Jeg har jo valgt den her montageløsning på spuren, så den vender, ned i 90 grader, for den ikke stikker alt for meget ud, så jeg ikke rammer på alt muligt forskelligt. Ja, det giver både mening til long range rifler og så videre, fordi der betyder der altså en del. Jo længere ud vi klikker, jo mere vi klikker, jo mere betyder den her kantfunktion, eller kant, om vi får kendret riflen eller ej, betyder den for vores drift på det her, hvor meget vi får skubbet kuglen fra side til side, ved simpelthen bare kendret riflen. Så selvom vi synes, vi holder midt på skiven her, så herved, der vil jeg altså ikke ramme fuldstændig midt på skiven. Og det er jo ikke ønskværdigt i nogen situationer. Tak fordi I kiggede med.